Hej, og jeg skal til at spille Fiorlise for jer. Og jeg vil gerne vise jer, hvordan man gør det. Men det kan I ikke, for I kan ikke se det, jeg gør med mine fingre. Men altså, part 1, den kan jeg godt. Så nu vil jeg lige spille den. Og jeg skal lige sige det til min klaverlærer. Jeg har lært mig over YouTube. Det er rigtigt. Det der. Og så kan jeg faktisk ikke jeg lavede lige en fejl her til sidst. Men jeg ved heller ikke, hvordan man klipper. Så jeg spiller lige igen. Det var også forkert. Er der nogen herinde? Jeg spiller igen. Det er lidt for pinligt, så I skal se på mig. Ej. Så nu spiller jeg, hvor I ikke kan se noget. Nej. Færdig! Jeg gjorde den sgu rigtigt. Det var sgu da skide godt. Nu lukker jeg lige for den der. Hvis jeg kan. Altså, jeg kan ikke lige se stopknappen. Jeg går lige sådan her. Stop nu!